Ja, hej dag. Jeg har tabt mine nøgler, så jeg hørte, at jeg kan få dem tilbage her. Ja, hvor har du mistet dem? Ja, det ved jeg sgu da ikke, så jeg havde da hentet dem selv. Ved du hvad? Så skal du stadig kigge på denne her kasse med nøgle, hva'? Og der var godt nok mange. Det er jo fuldstændig som at lede efter en ål i en høstak. Hvis det har været en ål, der har været meget nemmere, hva'? Men du skal tænke på, folk som finder nøgler rundt omkring, de kommer ind hver eneste dag, og vi lægger dem i kasse her, og vi skal give dem i 3 måneder. Der er med mange. Rigtig mange, ja. Rigtig mange. Sig mig, formerer de sig? Ja, det man kunne tro, hva'? Hvor gør de? Stikker sådan ind i nøglehullet her? Du er en vittig dreng, jeg kan høre. Du har haft seksualoplysning i skole, hva'? Altså, vi havde bare en helt almindelig pære siddende op i loftet. Hey, hvad er det for en, den her? Er det en transvestit? Nej. Det er en identifikationsskilt for nøgle, hva'? Det er meget smart. Når folk finder nøgle med sådan et skilt, de kommer herind til os med den, og så de får findeløn på 100 kroner. Ja. Det er med smart, det Ja, det er er det. rigtig smart. Men så kan man jo bare smide den væk hele tiden og komme herind og få den tilbage. Principielt ja, men hvis måske du taber nøgle i Atlanterhavet, du kan tabe nøgle på Mount Everest, eller til en harmonikatræf i Moldavien. Det er ikke sikkert, du får nøgle tilbage, men 9 ud af 10 nøgler altid finde hjem igen. Det er med smart, det er det. Så tror jeg vil have sådan en i øret, så kan jeg altid blive fundet og fuldt hjem. Så behøver jeg heller ikke købe en alligator. En alligator? Ja. Hvad skal du pludselig med storkrog? Nå, du tænker navigator, hva'? Nej, det her det er alene en identifikationssystem, som kun gælder for nøgle. Det er med smart, det er det. Rigtig smart. Og ved du hvad? De første år i systemet, det er helt gratis. Og her fra brochurer fra Skandinavisk Sikkerhedstjeneste, du kan læse mere om ordningen. Det er genialt. Hvis det er gratis, så stik mig 35. Jeg skulle ikke finde nøgle. Nej, der er jo ikke nogen brik i, så er det nok nemmere at finde et andet sted at bo.